Hej, jeg hedder Laura, og jeg er 21 år, og jeg er fra Korsør. Jeg sidder her med min ven Ali i dag, og vi har valgt at lave det her lille videoklip, fordi at, der er en del omtale omkring, hvad der er sket på Motalavej nytårsnat. Og jeg gider ikke at sidde og gå i detaljer, fordi I ved det nok allerede. Og jeg er personligt rigtig, rigtig, rigtig sur på dem, der står bag det, og jeg synes, det er respektløst, og jeg synes, det er utroligt, hvad man gør af kedsomhed. Men det, jeg er mest sur over, er, at de kan finde på at ødelægge det for andre, som faktisk opfører sig ordentligt. Fordi der er selvfølgelig også danskere, der laver ballade. Og vi vil være lige så sur på dem, hvis de gjorde noget, eller noget i samme stil. Så jeg synes, det er ærgerligt, at folk får det syn, at når man gør nogen udlænding i det, så er alle nok sådan. For det ved vi alle sammen, at sådan er det ikke. Hej, jeg hedder Ali. Jeg er 22 år. Og som Laura siger, så er det slet ikke alle indvandrere derude fra, der opfører sig som de såkaldte bandemedlemmer har gjort. Som mafiagruppen. Mafiagruppen for 42. Og ja, jeg synes det er ærgerligt, at det er sådan noget, der går ud over os alle. At jeg som indvandrer fra Motalavej kan ses ned på, selvom jeg faktisk holdt nytår et helt andet sted end Korsør. Og jeg kan ikke lige sige, hvor jeg holdt nytår, fordi hvis min far ser videoen, så bliver han sur. Men han skal ikke vide, hvor jeg var henne, fordi der var fandme mange, der var meget, der var gang ind. Der var gang ind. Eli, fortæl lidt om, hvordan det har været for dig, efter alt det her sket. Har du fået nogle henvendelser eller noget? Ja, altså jeg er ikke for det offentlige. Jeg har fået henvendelser sådan privat fra mine venner, der spørger mig, hey Eli, ja, er du bandemedlem? Nej, jeg er ikke bandemedlem. Nå, jeg har ellers fået at vide, at du er bandeleder. Nå. Jeg ved heller ikke, hey. Altså, nu er jeg vokset op her i Korsør. Jeg kom i hvert fald til Korsør i en ung alder, og der, hvor jeg faktisk har haft de fleste af mine venner, det er faktisk på Motalavej. Og jeg har brugt meget tid derude, og jeg har altid haft svært at forstå, når folk, ældre mennesker, siger, jamen, jeg tør ikke gå igennem Motalavej, og jamen, det er farligt at være derude, fordi jeg synes, det er langt for farligt. Jeg synes, der er masser af søde mennesker, og jeg har fået nogle utrolig fede venskaber for det kvarterområde. Men der er så også utrolig mange, som jeg personligt synes fortjener en røvfuld. Og det er blandt andet nogle af dem for videoklippet på TV2, som jeg synes er, undskyld mit ord, nogle værre møgeunger, fordi de ødelægger det kraftedme for rigtig, rigtig mange andre mennesker, som godt får mafiagruppen. Så Majali, vi vil faktisk bare gerne have fred, fordi ved du hvad, danske udlændinge skal også kunne sammen. Og til alle jer, der ødelægger for de andre. Fuck jer. Yeah.